Det var Flyvende Sommer fra Brødrene Olsen, og det var Johnnys plade, skal vi lytte til her. Du kan ringe herind på 31 51 97 77, hvis det er således, at du har et plade, skal du gerne vil have spillet her på Øens populærste radiostation. FM. Og så havde vi Ulla igennem her for noget tid siden. Hun ringede ind og ville mægtig gerne høre musik fra Bryan Adams' album, det der hedder So Far So Good. Og så måtte vi selv vælge, hvilken nummer vi skulle spille med Bryan Adams. Og så kom jeg sådan til at tænke på, at Lykke og jeg, vi snakkede om, hvad der skete sådan om sommeren, i det vi har haft alle de der sådan, fødselsdage her i marts måned. Jeg spørger bare mine forældre, hvad skete der i sommeren 1969? Ja, det var Bryan Adams, vi lyttede til her, og i øvrigt så var det Ullas plade, ønsker vi lyttede til, Summer of 69 med, som sagt, Bryan Adams. Airport FM.